Hej! I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver kaffe på en italiensk mokkamaskine. Det er ikke særlig svært. Vi skal bruge en kaffemaskine, noget kaffe og vand. Jeg skruer maskinen fra hinanden, tager filteret ud og kommer vand i. Vi skal have vand i helt op til ventilen. Sådan. Sætter filteret i og fylder det op med kaffe. Uden at trykke, men så det bliver til et lille bjerg. Så skruer vi maskinen sammen. Strammer den lidt og sætter den over ilden. Sætter kaffen over og tænder på ilden ved højt blus. Når kaffen begynder at komme ud, lukker vi låget og skruer ned for blusset. Så er kaffen klar til at blive drukket. Vi kan drikke den enten alene med lidt sukker eller i et glas med dejlig varm mælk. Vær så god. Så gør vi sådan, når vi drikker kaffe i rum. Vi drikker det til morgenmad, efter frokost og efter aftensmaden. Men pas på efter aftensmaden. Det kan blive svært at sove. Hej.